Er du klar til at stå tidligt op, når der skal rydde sne, når flaget skal hejses og når du har søndagsvagt? Er du parat til aften- og weekendarbejde på alle tider af året? Er du indstillet på at arbejde hver eneste juleaftensdag til kl. 18 og i øvrigt have mange arbejdsdage i julen, nytåret og påsken? Vil du være med til at fortælle verdens bedste budskab? Vil du være en central del af store begivenheder i andre menneskers liv, lige fra dåb til begravelse? Vil du være med til at tænde lyset på byens vartegn, hejse flaget midt i byen og spille en rolle i midtbyens pulserende liv? Kan du samarbejde i en kirketjenergruppe, hvor selvledelses, ansvarsbevidsthed og handlekraft er væsentlige værdier? Kan du holde styr på op til 600-700 mennesker i en kirke til højtider og andre særlige anledninger? Kan du planlægge, anrette og servere mad i sognegården ved kirkefrokoster og receptioner? Ønsker du at hjælpe menighedsrådet, kirkeværgen, præsterne og medarbejderne med at holde styr på vores 5 bygninger i Slagelse?